Hey there. Jonas igen her. Jeg kan lige så godt sige det som det er. Camilla, hun har skrevet. Eller vi er i hvert fald ikke sammen med. Hun blev nok træt af, at jeg ikke havde noget job, og hun skulle betale for alting. Så. Jeg havde købt den her. Ring til hende. Og der står JC. Jonas og Camilla. Hvis du... Jeg kan ikke holde ud at se på den. Så hvis du kender nogen, som, hvor kærligheden virkelig blomstrer, eller som virkelig holder af hinanden, så få dem til at skrive ind, og så kan de få dem. Hvis de starter med J og C. Jeg kan i hvert fald ikke holde ud at se på den mere. Spread the word. See you later.